Jeg synes, man skal behandle pårørende ordentligt, og man skal behandle dem bedre. Og det har jeg også givet en instruks om til Søfartsstyrelsen. Er der noget, du gerne vil fortælle eller sige til de her efterladte? Jeg synes ikke, man kan være bekendt. Altså, det er så tragisk og så ulykkeligt, at der skal offentlige myndigheder behandle sagerne meget hurtigt og altid stå til rådighed og altid være opmærksom på familierne. Vi er glade for, at det her er blevet taget alvorligt, og vi håber aldrig, at det kommer til at ske for andre, fordi det har været en smertefuld proces.